Lasse her da. Mere tager for dig hernede. Lasse. Så tror jeg Lasse han er klar til take 3. Vi er fart på Lasse. Tænk at give gas. Det går sgu da meget, det går. Ej, han ryger lige ind i studiet. Jeg fik vendt noget 180 grader, tror jeg. Ah, det er flot, Peter! Perfekt! Dog, en ølle! Don K i egen høje person. Vi har fundet noget, der hedder 7 Days Shields. Og vi starter op med det her, det vi kalder opvarmning. Og så kommer der 2 andre på den anden side. Ja. Det er, hvis du skal have det med også. Vi skal lige høre, hvad det er, og... ja, der finjusteres inden de store udfordringer. Jeg kan komme tilbage på rampen. Det er meget fedt her. Eventuelt stejl op i den. Ah, krise! Jeg er bange for at få en stemme i hovedet nu. Vi passer på det hul dernede. Muffy, hvad gik galt der? Ja, Muffy han kunne godt se med det hul dernede. Det er den, vi arbejde på. Det vil give en backflip. Det er der slet ingen tvivl om. Men det vil nok give flere point jo, så det er Muffy han laver først backflip i sit næste liv. Ikke det her. Kør den i anden gear nu, jeg måske lige prøve den i første. Ja. Så tager den i anden, ja, det gør jeg. Jeg har taget den i anden. Jeg synes, det er lidt pinligt. Den savser udstødningen deroppe af, jo, ikke? Så nu må lige give lidt gas. Hvorfor det gas, ja? Ja. Skal vi ikke snart have nogen, der hopper over toppen der, eller hvad? Ja, det er det nu. Ja. Men Muffy, vi tager på dig. Fart på i bunden. Muffy, han ved, hvad der skal til. Ja da! Ja, så er vi kommet til den 7. Ja. Og lige for at dokumentere tilkørselsforholdene. Selvmordspiloten. Los candidatos extremos. Ja, det var så take 1. Hey! Sådan! Hvor satan, Peter! Den er godkendt! Ja. Nu kommer Don K. Så er Don K ved at nærme sig. Det vi har sagt her, det er, at man skal have godt med gas igennem mødingen. Og så skal den i anden gear. Og så skal han bare holde på. Jeg tror, han kørte til købmanden. Han kører sgu væk nu. Ja, vi tager Don K. Take et eller andet. Vi er ved at være nervøse. Take ja. Nervøs. Vi mener måske, det er bedre at det her. Og vi er de store færger i gang. Det er modige folk. Lille DT'er med gadedæk, vel at mærke. Lige pludselig ved man, hvad lejler hun har, hver gang hun er ude at køre.
Kom nu, hvor det er samme sted hver gang. Hov.